Gyngegarden, drengekorpset i Svend Gynges tegn, der blev oprettet i Præstø i anledning af byens 550-års jubilæum, trækker herop i anledning af Rotaries landstævne, der som så mange andre store begivenheder blev afholdt i Præstø i jubilæumsåret 1953. Et strålende indslag i jubilæumsårets mange festlige begivenheder var besøget af Drengegarden fra Horsens. Svend Gynge, landsretssagfører Mogens Dambæk og hans tapre ledsager Ib, alias hotelejer Evald Nielsen, er her på vej til København med skatten indsyet i en hjort, der skal afleveres til Københavns overborgmester. Hjorten var kun symbolsk. I virkeligheden repræsenterede den overskuddet fra lodsalget ved landsudstillingen Land og By i Præstø og udgjorde et feriehjem for københavnerbørn.
Vi har sat tiden tilbage og befinder os i året 1952, året før Præstø skulle fejre sit 550-års jubilæum. I den anledning vil man foretage et eksperiment. På redaktør Richard Nielsens initiativ vil man foranstalte en byfest, som foruden at fornøje også skulle virke som generalprøve på det kommende jubilæumsårs fester. Og kunne det så foruden samtidig virke som reklame for disse, samt som publicity for Præstø, ja, så var formålet for disse store anstrengelser nået. Og arrangørerne ville kunne se tilbage på et veludført arbejde, der kun kunne lykkedes, fordi byen stod sammen og forstod, at når man løfter i flok, er grænserne for byrden uendelig meget større, end når splid og kiv får lov at råde. Som sagt, så galt det at foranstalte en generalprøve på jubilæumsårets store klub, festen Paris ved nat i Præstø, og mange store planer og gode idéer blev udkastet. Blandt andet var det gennem dagspressen sivet ud, at Odense ville overgå fra sporvogns til troljekørsel, og straks satte man sig i forbindelse med Odense Byråd og fik dette til at love en af de gamle sporvogne til Præstø. Falds Redningskorps forestod transporten, der foregik på blokvognen, og dette blev betalt af Hjertegarn og Kiafa for reklameretten på vognen undervejs og under festen. Vi ser her sidste etape af turen gennem Adelgade, der ved denne lejlighed vel nok som den eneste så en sporvogn passere. Passagererne er indbudte journalister fra det ganske land, der ved dette besøg skulle formås at skrive pænt og helst meget om Præstø i den kommende tid. Som vognstyrer så vi biografdirektør Ingemann. Blandt passagererne så vi blandt andet borgmester Karø. Og her ser vi de raske gynger, byens borgere klædt i gyngetøj, som der trækker op fra en gyngekron, hvor den store frokost, der var arrangeret den anledning, skulle indtages. Vi har lige set direktør Alfred Jensen fra Frederiksminde byde journalisterne velkommen, og nu kan man gå i gang med de gode sager, som bordet formår. For ikke at der skulle opstå misforståelser med hensyn til, hvad journalisterne skulle skrive, havde redaktør Richard Nielsen i forvejen lavet en pjece om Præstø til journalisternes brug, således at de helt kunne hellige sig bordets og flaskernes glæder. Statsradiofonien kom også på besøg, og her ser vi Ole Kynell interview møbelhandleren fra Lyngby, vores gode ven i Præstø, Hans Nielsen, der var formand for Præstø Hjemstavnsforening. Møbelsnedker Hans Nielsen har i mange år været bosat i Frankrig, og havde derfor store muligheder for at give rollen som den ægte pariser betjent. Her ser vi ham i funktion i Adelgade, hvor sporvognen til tider kunne skabe visse trafikvanskeligheder. Og alt imens står Ole Kynell og leder reportagen, som der skulle udsendes i Statsradiofonien. Ole Kynell, der selv har været i Paris forskellige gange, synes, at billedet var perfekt. Han synes, at Hans Nielsen fungerede udmærket, men måtte dog indskyde han mene, at for at helheden skulle være helt i orden, manglede der et hestekøretøj, helst en mælkevogn. Men også det kunne Præstø klare, og her ser vi mælkevognen passere, assisteret af Hans Nielsen, der ivrigt svinger med sin stok og piver i sin politifløjte. Nu passerer vognen med klingerne flasker og festligt spil, men det er en helt anden slags spil, vi ser her. Det var Præstøs tidligere politimester, Vagn Bro, der nu arbejder i Køge, som der drejer lirekassen som generalprøve til det, han tidligere skulle fortsætte med senere på aftenen. På skiltet stod der, at han drejede grundet de mange bødeforelæg, som han havde fået, og borgmester Karø, som her drejede for sin by med den entusiasme, som han altid lavede for dagen, når det galt Præstø-anliggender. Vi er nu på havnen, hvor en af de store festlige begivenheder skulle løbe af stablen. Det var kaptajn Jespersen fra morgengymnastikken, der var hidkaldt for at undervise de gæve Præstø-borgere i brugen af sine remedier, sin stok og hvad han nu ellers kan finde på. Vi ser igen biografdirektør Ingemann som den første på podiet, og kaptajn Jespersen har naturligvis mange mere eller mindre morsomme bemærkninger og knyttet til Præstø-borgernes volumen. Med hensyn til stokkene, de brugte og havde skaffet sig, havde han jo også en del at kritisere i det, de var for korte. De skulle være meget længere, sagde kaptajn Jespersen. I øvrigt udfoldede han sig meget om de flommefede Præstø-borgere, men alt i alt
var han inde på, at de havde ydet en god indsats, og jeg tror også, at vi kan være enige om, at publikum var glade for arrangementet. I hvert fald så man mange af de fantastisk mange tilskuere morer sig ganske hjerteligt over optrænet. Det næste punkt på programmet var af mere feminin karakter, i det man skulle have kåret en Miss Sydsjælland. Blandt de mange smukke kandidater til posten var det en ung lyshåret skønhed fra Faxe Ladeplads, der løb af med sejren. Her ser vi dommerkomiteen i arbejde, og vi ser blandt andet fru borgmester Karø, vi ser Vagn Bro, vi har købmand Gert Hansen, vi har Vagn Bro fra Køge, vi har byrådsmedlem fru Christensen, og her har vi et kig ud over den tusindtallige tilskuerskare, der opholdt sig på havnen. For efter dette optrin var det meningen, at man skulle have et større bankospil, et stort andet spil med masser af kæmpemæssige fine præmier. Vi har et lille musikindslag med prins Jørgens Garde fra Vordingborg, der har taget plads på podiet, og her underholder publikum med sine festlige fanfarer og klingende musik. Som de vil se, er der mange af publikum, der har taget plads ved bordene allerede, hvor de skal kunne sidde og spille med deres talbrikker, når først andet spillet, eller såkaldte bankospil, går af stablen. Vi er nu nået til jubilæumsåret, 1953, og grundet den store succes forrige år har man igen valgt at invitere journalisterne fra det ganske land. Det viste sig jo, at det gav metervis af millimeter til i pressen på de fine steder, i omtale af Præstø og dens arrangementer, og man er jo også kørt ud i den skønne omegn af Præstø og befinder sig i øjeblikket på maderne. Her bliver frokosten indtaget, alt under fred og ro, det er stor idyll. Vi ser den gamle Røbke, produkthandleren fra Jungshoved, der fortæller om egnen og sin tid som ung menneske, og vi har overlærer Harry Hansen, der som lokalhistorikeren lægger det mere historiske grundlag for journalisterne, der også i år har fået deres manuskript foræret, om man så kan sige. Man hygger sig, og man har det dejligt, men det er jo ikke altid, at man kan alliere sig med vejrguderne, og også ved denne lejlighed viste det sig, at man skal være forsigtig, for inden man så så var det hele i et kaskade af vand. Det hældede ned, og vi ser her bryggeren fra Faxe sidde og hygge sig på en tuborgkasse. Andre, de hyggede sig under paraplyerne for at holde ild i røgstumpen, og der var andre, der havde hittet ud af et vældigt bord, også egner sig til andet end at sidde ved. Man kan simpelthen gemme sig under det, når regnen den bliver for voldsom. I det hele taget var det jo et frygteligt sted at opholde sig, når et sådan uvejr det raserer, der er ikke sted at søge ly på selve øen Maderne. Men vi ser en af journalisterne her sammen med købmand Gert Hansen, der har kæmpet sig under bordet. Men solen kom der frem, og man kunne tage videre på turen rundt i den skønne egen, og journalisterne viste sig også denne gang fra den fine side og skrev meget og skrev pænt om Præstø. Og det var jo formålet med hele arrangementet her, og vi er nu kommet til en af de ting, som der prægede jubilæumsåret. Præstø havde søgt på mange måder at få knyttet arrangementer til byen, netop i anledning af jubilæumet. Og her har vi et landsrådsmøde for Rotary, hvor der er samlet rotarianere fra det ganske land. I den anledning trak den nystartede Gyngegarde raske drenge fra byen og omegnen, der var iklædt Svend Gynges festlige dragt, farvestrålende kulør. Her trækker de op foran Frederiksminde og præsenterer sig for Rotarys medlemmer. Her ser vi dem med en klingende fanfare på de lange Aida-trompeter, og ellers ned igennem byen, hvor de trækker op til stor glæde for byens borgere og de mange gæster. Vi ser undervejs forskellige enkeltbilleder af små personer, som der hygger sig med at kigge på det og bare glæder sig til, de bliver store nok, så de kan komme i garden. Vi nærmer os Hotel Danmark, som der står på gavlen, men i anledning af jubilæumsåret er den døbt om til Svend Gynges Kro. Her spiste Rotarisdamer deres frokost, og drengene måtte naturligvis også herind og blæse dem et stykke. Vi ser dem svinge ind igennem porten. Vi er i gården på Svend Gynges Kro nu, altså den tidligere Hotel Danmark.
Dette med bygarder var jo en meget almindelig brugt foretagelse på den tid, men vi synes jo her i Præstø, at netop Gyngengarden var langt den kønneste af dem alle. Den var på sin vis lidt original, både med hensyn til udrustning og til arrangement på forskellige måder. Vi går ned igennem gaden, og som de ser, har vi selv fået Yves Schønberg til at spille med i vores film. Nu er drengene så på vej ud af Vesterbro til, hvor de skal vende. De går den traditionelle rute, og ellers sker der ikke noget voldsomt undervejs. Det vil sige, der er dog nogle enkelte drenge, som der er bare bitterhed over ikke at være med, foranstalter et attentat. Det viser sig dog kun at være med knaldhætter, så risikoen er ikke så forskrækkelig stor. Og som de ser på disse raske drenge, skulle de jo også nok være i stand til at forsvare sig, hvis det skulle blive nødvendigt. Der er dog også dem med dem, der er glade og vinker til dem. Som de ser, har vi en af de omtalte andre drengegarder. Det er Horsensgarden fra Horsens, der optræder uniformer, der indtil ukendelighed viser sig at være ligesom Tivoli Gardens. Men de var de eneste, der i første omgang efterkom en indbydelse fra Præstø til et stævne mellem drengegarderne fra Danmark. Og Horsens er jo en noget større by og har jo af den grund mulighed for at samle mange flere drenge, og har ligeledes også større midler til rådighed, således de har et stort, flot orkester. Som de lagde mærke til, var der også en lille politibetjent med. Han hører også med til Horsensgarden, således at de var helt fri for voksen indblanding, når de skulle defilere igennem en by. Disse drenge havde fået politiuddannelse og havde virkelig evner til at lede trafikken, og var udstyret med politimyndighed, således at det kunne afvikles gnidningsløst. Et af de andre arrangementer, der var lavet i jubilæumsåret, var Røde Kors store opvisning på havnen, hvor man skulle vise frømænd i arbejde. Her har fotograferne taget plads henholdsvis på boldværket og på kornkranen i Præstø Havn, og oberstløjtnant Thyssen Nim holder indledningsvis en tale. Her har vi en bil, som der er meningen, der skal køres i havnen, og så skal vi se, hvad frømændene duer til. Og nu sker det store plask. Bilen går ud over boldværket, og man kan jo kun tænke på, hvorledes det ville være, hvis det var i en alvorlig situation, da det skete. Som forholdene udspillede sig her, var frømændene til stede. De kommer her med deres stige. Stationsleder Fischer fra Præstø går foran, viser vej, og man sænker stigen ned i det kolde, mørke dyb. Nu vil frømændene gå ned og prøve at redde den unge mand, der beredvilligt havde sat sig i bilen for at illudere chauffør. Det er raske mænd, der bliver uddannet til frømænd, og det må jo være en ganske spændende oplevelse at komme ned på bunden af havnen. Som fotograf var man jo kun interesseret i at kunne have eksperimenteret med et undervandskamera, men mulighederne herfor var slet ikke til stede. Nu har man fået båret chaufføren op, og Røde Korsfolkene er straks i gang med at demonstrere kunstigt åndedræt, og i øvrigt fortalte frømændene publikum om, hvorledes man bliver uddannet til frømand. Så kommer granvognen hen, dirigeret af stationsleder Fischer, hen til boldværket for at sænke sin krog ned i vandet, hvor så frømændene vil svømme ned til bilen og gøre vejeren fast, således at man kan få bilen trukket op på sit rette element igen. Vi ser her frømændene diskutere lidt med kranvognspersonalet om, hvordan og hvorledes de skal gribe sagen an. De diskuterer lidt om deres regningslinjer, hvor de med små ryg- og håndbevægelser er i stand til at meddele sig om, hvad de ønsker og hvad de skal have gjort. Nu var dette jo kun øvelse, men alligevel viser det sig, at det er farlige ting at have med at gøre. I det en af frømændene fik sin luftslange i klemme nede under vandet, men heldigvis var hans kammerat vågen og så, hvad det drejede sig om, og fik gjort ham fri igen.
Det viser, hvor farligt det kan være at dykke og kun være ene mand. Og med to har man jo altid chancen for, at den anden kan redde situationen, når et uheld skal indtræffe. Det var ikke en katastrofal karakter, det der skete her, i det han kunne have revet sin luftslange af og gået op, da han kun arbejdede på det forholdsvis lave vand, der er i Præstø Havn. Men nu får man altså hejset bilen op igen, og det var jo formålet. Det er nu så godt som løst. Frømandens opgave er stort set overstået. Nu er det overbragt de almindelige reddere og præsterer det manuelle arbejde, der skal til for at få halet sådan en bil op. Da man skulle endelig vande, viste der sig visse vanskeligheder ved at få den skubbet ud over boldværket, og en havn er normalt ikke bygget til at få biler den vej, så der viste sig også at være visse vanskeligheder med at få den ind over boldværket igen. Men ved hjælp af tilskuernes håndkraft fik man den derop, og med et vældigt bang tørnede den gamle bil ind i Falks vogn. Vi ser nu tilskuerne bevæge sig fra havnen op mod dalen, hvor Odenses pigegarde er på besøg. Og det var jo ellers noget, der kunne sætte sindene i bevægelse. Sjældent har man set så meget kønt på Adelgade, som man så netop den dag. Disse meget søde piger viste sig at være ganske eminente både til at marchere og til at musicere. De foranstaltede nærmest, hvad man må kalde et tattoo, oppe på Grønsværen i dalen, og det gjorde de med en præcision uden sidestykke. Man lægger mærke til de store gardertrommer, som de forholdsvis små piger jo svinger med en virtuositet, som grænser til det helt professionelle. De svinger med trommestikker, og de blæser i trompeter, og i det hele taget, de opførte sig, så alle mennesker var vildt betaget. I øvrigt er det næsten synd at genere en forestilling af den art med alt for meget snak, så vi holder en lille pause i talen her, og de kan glæde dem over det smukke syn. Ja, nu er Odensegarden ved at være færdig med deres optræden, og der er grund til at minde om, at netop den samme dag var det de unge landmænd, der havde arrangeret festlighederne i dalen. De havde deres årlige dyrskuer, deres konkurrencer af forskellige art, hvoriblandt jo også er den traditionelle kartoffelskrældning. Det viser sig, at nogle piger, de er mere arrangerer sig til pynt, og andre til mere af det praktiske. Vi vil om øjeblik se Danmarksmesteren, i hvert fald Sjællandsmesteren i kartoffelskrældning, komme frem her. Det vil sige, at i øjeblikket bliver der konkurreret på livet løs. Vi ser, hvordan spånderne de flyver fra kartoflerne med et tempo, som man gør sig slet ikke nogen mening om, at det kan lade sig gøre. I løbet af øjeblikket er man færdig. Vi ser dommerne votere, og ikke nok med, de skal skrælles hurtigt, det skal også gøres ordentligt. Bliver vinderen udråbt, og ja, det gør forskrækkeligt ondt at sådan glide på en vognfjæl. Men hun er jo lykkelig over, at hun er den bedste, og viser jo sit smukke resultat frem. Og kører så ellers bort igen. I anledningen af jubilæumsåret havde Præstø også formået at få en afdeling donkosakker til Præstø for at demonstrere deres fænomenale egenskaber som beridere. Og hvad man så her grænser til det fuldstændig utrolige. Disse mennesker, de for jo omkring på deres heste, som om at det var i ét med dem selv, og man fatter slet ikke, det kan lade sig gøre. Med lanser og med pistoler var de ganske eventyrlige. De rammer med en præcision uden lige,
Og da standeren vælter, så må en af deres kammerater selv stå med fodbolden på hovedet, og den bliver sat af med et velrettet lancestød. Disse berider viser jo en eventyrlig ekvilibristisk evne til at færdes på en hest. 2 og 3 mand på hestene, og de står på hovedet, og de står på hænder, og de farer gennem klimaet med et tempo, som man slet ikke fatter, at det kan lade sig gøre. De formår endda det kunststykke, den præstation, at få deres heste gennem et buldrende bål af halm og benzin. Når man ved, hvor rædselslandet dyr er for ild, fatter man slet ikke, at det kunne lade sig gøre. Men de kunne ret nok imponere publikum. Så havde man fået henlagt Danmarksmesterskaberne i piratjollesejlads til Præstø. Men vejret, det var en så kraftig karakter, det var så meget vind, så det var komplet umuligt at få nogle optagelser fra fjorden. Men vi har jo nogle enkelte billeder af præmieoverrækkelsen til Danmarksmesteren, der foregår på torvet foran Rådhuset. Her har vi Præstø Sejlklubs formand, bådbygger Knud Olsen, der holder en tale for de 2 fra Roskilde, som har fået deres båd kørt op foran Rådhuset, hvor den store tilskuerskare er med til at hylde dem på deres festdag. Her ser vi løbets hoveddommer kritisere, hvad der er foregået, eller nærmere give de enkelte nogle hip og nogle tips til, hvordan de kan bære sig, og hvordan de bør bære sig ad. Redaktør Brun fra Præstø Avis havde fået overdraget det ærefulde job og overrække Danmarksmesterne mesterskabet, som de fik i form af en stor pokal, foruden at de fik flere småpræmier, som for deres deltagelse her i Præstø og for andre ting af mere sejlmæssig karakter. Vi ser her de lykkelige vindere vise den flotte pokal frem. Vi ser anden præmien blive overrakt, og vi vil som den sidste i denne ombæring se en dame. Hun arbejdede som forgast hos sin mand, det vil sige hun passede forsejlet, mens han passede hovedsejlet. I jubilæumsåret var der rejst en helt ny by i Præstø, den Hvide By. Den foregik på Iskældermarken ude ved Nysø, og det var 1000 spejdere, der afholdt en jamborette. De kom fra, så at sige, hele verden. De vil på fanerne se adskillige nationers flag her. Her var jo, som sagt, 1000 drenge, mange orkestre, og drengene har netop på denne dag været over på stadion for at demonstrere deres færdigheder i brobygning og madlavning, båltænding og hvad nu ellers spejderne de foretager sig. De ser den endeløse række af drenge, og når de så tænker på, at alle disse drenge de boede lige uden for Nysø, så kan man jo forstå, at der var blevet liv og glade dage i de dage, den Hvide By, den stod derude. Nu går drengene op ad Adelgade og svinger sig ellers derud til selve Nysø. Et problem med sådan en lejr, som man normalt er ude for, havde CF-kolonnen i Næstved løst for drengene med deres katastrofemateriel, i det de havde lagt vand ind med deres vandrør og deres slanger, således at det slet ikke blev det problem, som det mange gange vil være. I det hele taget morsomt at se drengene klare sig, for mange af disse drenge, som der normalt ikke har større sprogkundskaber og som ikke kender hinandens sprog, de klarer sig med håndbevægelser og med fakter og i det hele taget gjorde sig forståeligt på en måde, som man slet ikke fatter, det kunne lade sig gøre. Arrangementet fungerer i hvert fald til nogen mands fulde tilfredshed her. Vi ser dem det gestikulerer og gør sig forståelige, og når det gælder at spise, så finder de åbenbart ud af det på samme måde på alle sprog. Så kommer vi til en af de store begivenheder i år 1953. Det var udstillingen Land og By, der var rejst som en stor maskinudstilling uden for Præstø. Vi så amtmand Vekselmann byde velkommen, ser borgmester Karø åbne udstillingen, og vi ser vores daværende folketingsmand Himmelstrup holde en tale, og der var mødt andre prominente personer ved den lejlighed, men det hele blev overrasket af et forfærdeligt regnvejr, der gjorde, at man måtte opholde sig inde i det store restaurationstelt, og der var regnen så kraftigt, den brød gennem teltet, og publikum måtte sidde med deres paraplyer opslået flere steder derinde. Her ser vi redaktør Richard Nielsen
manden bag det hele, manden der havde ydet en kæmpe indsats for at få det hele til at gå af stablen. Alt imens ser vi Drengegarden øve sig, de eksercerer i skolegården oppe på Præstø skole, under ledelse af forvalter Stavnstrup og købmand Sundby, de to mænd, der stod bag Drengegarden og som ydede en kolossal indsats for, at det skulle komme til at gå så rigtigt og så flot til som overhovedet muligt. Det var morsomt at se den ildhu, hvor med drengene de arbejdede. Det var virkelig en fornøjelse at se, at der skal så lidt til, før man kan få sådan en flot dreng til virkelig at yde noget. Det var det morsomme ved Gyngegarden, at det var ikke alene i Præstø, den opererede. Den blev inviteret ud til det ganske land og optrådte mange steder. En anden ting derovre var folkedragterne, de prægede også Præstø. Og her ser vi dilettanterne, som i dalen spillede et større skuespil med Gyngehøvdingen. Og vi ser Gyngehøvdingen komme, vi ser Kulsoen og Tam, Ib. Og vi er så forbi med selve landsudstillingen. Og Præstøs borgere er så ude og bryde de sidste stolper ned, således at dyrskuepladsen kunne blive afleveret i en fin og smuk stand igen. Der må tages nogle hårde løft, det var jo alvorligt. Vi har arkitekt Marving, vi har landsholdsordfører Dambæk, og vi har bogholder Steffensen. Vi har købmand Gert Hansen, der arbejder på livet løs og må have de tunge bjælker taget op. Og efter sådan et hårdt løft, så er der jo ikke noget så godt som en pilsner. Det skyller halsen, og det stemmer humøret mildt igen. For festen eller udstillingen gav jo ikke den økonomiske resultat, man havde håbet, men der blev jo alligevel et lille overskud, som kunne berettige selve anstrengelsen og formålet. En hytte til københavnske feriebørn, den nåede der også. Den står i dag på den gamle losseplads, som vi siger, og er til glæde for vores spejdere om vinteren og for københavnske feriebørn om sommeren. Et andet arrangement, der heller ikke var begunstiget af det gode vejr, var en opvisning med Københavns Vandskiklub. Vi så de unge mennesker her fare over de frådende bølger med en elegance, som man slet ikke troede var mulig. Vi har prøvet at gøre lidt ekstra ud af den film, så de kan se, hvordan man bærer sig ad. Det er jo altid morsomt selv at prøve noget, der ser let ud, men det kan godt være, at de skal indstille på i hvert fald at have badetøj på den første gang. De ser her de unge mennesker fare over vandet med til tider en fart op mod en 50-60 km i timen, og de kører op og skal lave hop. Nej, hvad nu det? Han kom ikke længere, men snoren skulle være knækket. Ja, noget må det da være galt. Nu tager han skien af. Hvordan skal han klare den? Han skal være meget forsigtig, for der er frygtelig glat deroppe. Det hele er smurt ind i grøn sæve, for det rigtigt skal kunne smutte, når de kommer. Og nu kommer den anden båd igen. Det kan vist blive til en ulykke, det der. Han står og vinker til ham. Lad være, kom, siger han. Men alligevel så kommer den anden farne lige op over ham, og det går jo akkurat ligesom det var røg det hele. Et flot trykkerit med 1 på 2 kan også lade sig gøre, selvom der som sagt er lige lovligt mange bølger til vandski. En lidt kold fornøjelse var der også ved denne omgang her, hvor at solen ikke var rigtig fremme. Vi har prøvet at tage det hele i halv hastighed, for de rigtig kan få glæde af det fine muskelspil hos de her vandski-eksperter. Og som de ser, det er ganske enkelt. Man holder bogstaveligt talt bare i snoren, og så går resten af sig selv. Vi tager det i normalt tempo igen, ser elegant. Her kan de rigtig se, hvordan man vrider sig op over bølgekammene, når det rigtig skal gå. Men de vil også lægge mærke til den måde, at de unge mennesker har spændt deres muskler på. Der skal kræfter til, der skal smidighed og graciøsitet, ellers så går det slet ikke, når man sådan skal hoppe op over bølgerne. Det var det ved vandskisporten. Den kræver jo også ganske specielle motorbåde, og selvom ikke de er så almindelige i Præstø endnu, så har de dog mulighed for at klare det i et lidt mere afstadigt tempo med de mere traditionelle både. 2 op over hoppet på en gang, det lader sig også gøre. Og begge bestod. Ja, det er elegant. En anden ting, som man prøvede det år, var at lave et knallertrodeo.
Vi har slagtermester Jensen fra slagteriudsalget, der fortæller løbets deltagere om, hvordan de skal forholde sig. Det hele var lavet som en cirkelbane, en oval bane på stadion. Man kørte på slakker, og for ikke at få farten alt for kæmpemæssig, så risikoen for de unge mennesker bliver for stor, havde man arrangeret det som et forhindringsløb. Først skulle man køre igennem en art ringredning, man skulle stikke en kæp igennem nogle ringe, man kører videre gennem en bunke med sand, kommer videre til en galge, hvor der hænger nogle automobildæk, som man skulle hoppe igennem, og senere over et hop. Det skulle bevirke, at farten ikke blev så stor, men når de ser disse optagelser, her er det præsentationsrunden, når de ser optagelsen, der følger her, vil de lige se, at der kommer et vældigt tempo på. Nej af dem, nej slet ikke. Det er kun taget i slow motion for at vise dem, hvor højt at sådan en knallert egentlig kommer op i luften, når man kører op over et bræt, der hviler over en tværlægger. De ser, at nogen man her har foden på jorden, det gav strafpoint. Meningen var, at man skulle holde benene på pedalerne hele tiden, for at vise, at man beherskede den ædle kunst at køre knallert. Det er nogen, man skal lægge mærke til senere, så kører han ikke lige så elegant. Derimod har vi Skjold fra Præstø. Han præsterede den... han lavede faktisk et virkelig godt nummer, i det da han falder ned på sadlen over hopindgang, brækker sin sadelpind over og gennemfører løbet kun siddende på et sammenrullet håndklæde. Nu ser de, at man skal gennem automobilringene. Det skulle tilsyneladende være nemt, men det viser sig, at der skal en ganske speciel teknik som denne her, for at komme hurtigt igennem, men det gengæld var der ikke nogen til at holde ved knallerten, så de døde jo nok noget ved det. Der er andre, der ikke har rigtig fundet ud af, hvordan man skal igennem sådan en ring. De prøver at tage fat fra oven, og så skal have endeskiven igennem, men det viser sig, at den gennemgående er for tung. Der er kun en vej, der gælder, og det er hovedet først. Vi ser det stadigvæk i slow motion, så de rigtig kan se, hvordan at cyklerne de brotsejler sig ind i svinget. Her har man lige passeret sandbunken, og skal så ned til automobilringene. Men det var jo noget, de unge mennesker kunne bruge det her. Det var jo noget, det kunne larme. Det var jo uden lydpotter på. Knallerten, den fik lov til at brøle alt, hvad den kunne, og jeg skal som heller ikke undre mig, om der var forskellige af knallerterne, der havde fået en lille smule af bord. Nu skal de bare se, ja, det er ikke så nemt, som man skulle tro. Og så bringer vi ellers bare nogle glimt her fra dette knallertrodeo, så de rigtig kan se, hvad man kan præstere med de små, lette maskiner. Han bliver hverken sparet på kræfter eller på benzin her. Det er bare hurtigst muligt i gang. Løbende var arrangeret sådan, så der kun var 4 i hver hit. Også for at mindske risikoen for, at nogen skulle få lykke. Her ser vi nogen starte med deres lanser for at klare ringridningen. Men det var nu ikke mange, der kunne klare det fornuftigt. Der ser de, når den ene hopper over, og bjælken står op, så pander den anden lige på. Og det ser ud som han kravler lidt, men han slap over det med kun en knækket for fælg. Han var nu ikke så forfærdelig ked af det, for han havde lånt knallerten, så der skete ikke så forskrækkeligt meget på hans vedkommende. Men løbet går videre, og det skal afvikles. Nu har man lært det. Det var altså bare med at passe på at vælge hver sin bane, som man har fået besked på. Der var det hele taget gjort alt, hvad man kunne for at begrænse ulykker af den art. Her skal de se, at det går lidt skævt, men det går. Men ja, foden måtte ned. Ja, det var synd, han får strafpoint. Det er en anselig lufttur, man kan få på den måde. Jeg vil ikke anbefale folk at bruge deres almindelige standardknaller til dette her. Jeg er bange for, at det vil gå for meget ud over hjul og færeværk i dem. Der var kommet en flok rigtig vaskeægte sigøjnere til Præstø. Nu skal man vel ikke snakke for meget om vask i forbindelse med sigøjnere, og jeg har ladet mig fortælle, jeg vil ikke garantere for historiens rigtighed, at sigøjnerne de stammer fra et sted i Indien, hvor de udvandrede i sin tid, da der var nogle vældige oversvømmelser, og siden den tid har de været så forskrækkeligt bange for vand. Om det er det, der er grunden, eller det er bare almindelig ugidelighed, det ved jeg ikke. Men disse sigøjnere, de var her i hvert fald, og folk de måtte jo sørge for at låse deres døre, så ikke der forsvandt alt for meget, mens de var her.
Og det var trods alt et malerisk skue at se disse mennesker i deres beboelsesvogne, hvor de sang og spillede deres hjemlands vemodige klange. Det var som nævnt gennemgående en lille smule snavset det foretagende, men det var meget interessant at overvære. Vi ser her primadonnaen danse en af disse bryllupsdanser, som de reklamerede sig meget med. Jeg er tilbøjelig til at tro, mange af publikum har ventet noget andet af en bryllupsdans, men sådan går det jo gerne, hvor der er gøjl. Det bliver som sjældent til det helt store. Vi kan da godt prøve også at se, hvordan sådan en dans den tager sig ud, når vi kører filmen langsomt. Det kan jo se ud som meget graciøst ud. Manden, der står til højre for den dansende, det er patriarken, faren til dem alle sammen. Om han er far af kød og blod til dem alle sammen, ikke godt at vide, men det var ligesom ham, der ledede det hele. Vi er så igen nået til slutningen af et års festlige begivenheder, og det sluttede traditionen tro med et festligt fyrværkeri, hvor i indgik den kæmpestore raket, vi netop så. Dette fyrværkeri satte punktum for et begivenhedsrig sommer, som alle vil mindes med glade tanker om en tid, da præsteborgerne stod sammen om at skabe en række af fester, der stod kny af over det ganske land.